god skiferie. Selvfølgelig sol, frostvejr, indkvartering tæt på pisten, og så et stort terræn med udfordringer og med noget til begynderne. Det her, det er Trysil. Det kunne være et meget godt. Her er 71 km super velpræparerede pister. Har 31 lifte, ret mange stollifte, som den ovenover her. Ud af de 700.000 danskere, der hvert år tager på skiferie, så er der rigtig mange, som tager til Trysil. Det er faktisk det skiområde, hvor du finder flest danskere. Fordelen med det er, når børnene er på skiskolen, så er det ikke alene skilærerne, de kan forstå, men de kan også forstå de andre børn på båden. Trysil er selvfølgelig ikke verdens allerbedste skiområde. Har lidt for mange slæbelifter, og der mangler nogle lukkede lifte til de rigtig kolde dage. Men det er et super område, ikke mindst for børn. Jeg kan godt forstå, at mange danskere tager hertil. Man kan vælge at bo nede i byen, nede bag floden, men det synes jeg er direkte åndssvagt. For jeg har masser af hytter klods op ad pisterne heroppe i terrænet. Det er det, man kalder ski-in, ski-out afstand. Trysil er i princippet delt i 4 områder med hver deres kendetegn. Men derudover er området delt i 2. Der er alle de lave pister nede mellem træerne, der er fedt at stå på ski. Det her, det er de nederpister. Der er fedt at køre, når det sner, når det er tåget, eller som nu, hvor der er en sky, der har lagt sig op på toppen. Og det er altså også fedt at køre på ski i snevejr. Husk brillerne på i skoven. De fleste danskere vil gerne have det der blå postkort vejr, men sneen den skærer ned i gang imellem. Når solen skinner som i dag, skal du tage herop, op på toppen. Har sneen perfekt, og solen er skarp, du sparer 10 dage i solariet. Ja, det får nok. Det er også en af de gode. Hvad skal du sige? Prøv lige at se her. Englænderne kalder det Kodawine. Svenskerne Manchester. Danskerne, vi kalder det fløjlspister. Lige meget hvad det hedder, så er det perfekt at stå på ski i. Fløjlspister, super velpræpareret i kold sne. Det er altså Trysil, når Trysil er bedst. Sort 63, et af områdets bedste pister. Den er stejl, den er bred og den er på. I dag der er den lukket, modkommen har forbudsret. Kommer du tidligt på sæsonen, november-december, så er det her, at alle landsholdene holder til. De kommer fra Italien, Norge, Sverige, Japan, Frankrig. Ja, selv fra Luxembourg. Det er så kun det kvindelige landshold. Kom her. Hvad sagde jeg? Toppen af poppen. Ham der, det er Axel Lund Svindal, verdens allerbedste skiløber. Han har at sige. Axel, midt på vej. Hej Axel, hvad synes du om pisten? Ja, den er supergod, den er stejl, den er hurtig, den er supergod. Ja, det er jo super forhold, for du har både nået at skifte jakke og støvler og spise frokost, inden jeg kom ned. Du er hurtig. Ja, hurtig der. Du er hurtig. Ja, træner holdtræning, men jeg er hurtig. Okay. Og er du A-menneske, så stå tidligt op og deltage i et arrangement, der hedder tidlig ski. Det starter kl. 8, der er morgenmad, men det er dog begrænset til 110 mennesker. Men så har du til gengæld også morgenmaden, solopgang og 4 sorte, super velpræparerede pister helt til dig selv. Det er bare klønt. Morgenski, det er sådan set for de familier, der gerne vil sådan en familie, lad os tage det stille og langsomt her. Det kan være en forældre, ofte er det faren, som gerne vil fyre den af en gang med.
Det kan jeg gøre her tidligere om morgenen. Så kommer man hjem kl. 9, eller måske ordentligt købe morgenmad med, og han er from som et lam resten af dagen. Fik han ikke nok i morges, så sender han ud på aftenski. Det kan også godt være, det mors tur nu. 3 dage om ugen har pisterne åbnet til kl. 8. Der er kunstlys på, og det skal prøves. Vi giver en helt særlig meditativ stemning at køre rundt her om aftenen. Lad være med at snyde børnene for denne oplevelse. Det er fantastisk sjovt, og så falder de i søvn, når de kommer hjem. Overvej, hvad vi skal sige på det. Lad være at snyde børn på den oplevelse. Ifølge Thomas Ureskov, så er udsigten rigtig dårlig. Det er vi meget uenige i, fordi vi synes udsigten den er fantastisk. Ureskov, du tager helt fejl. Børn skal selvfølgelig på skiskole. Ingen tvivl om det. Men når jeg så kører rundt om eftermiddagen, så lad være med at rette på dem. Nej, i stedet for at de kører efter jer, så kør efter dem. Så kommer I ind i skoven. Børnene har det sjovt. I får en udfordring, der vil noget. Og indimellem, så skal man altså dukke.